Jeg har besluttet, at det er nu, der er det rigtige tidspunkt. Den 14. januar 2024, 52 år efter, at jeg efterfølgte min elskede far, vil jeg træde tilbage som Danmarks konge. Jeg overlader tronen til min søn, som han træder. I aften vil jeg først og fremmest sige tak. En tak for den overvældende varme og støtte, som jeg har modtaget gennem alle år. En tak til de skiftende regeringer, som det altid har været givende at arbejde sammen med. Og til Folketinget, som altid har løbt mig med til mig. Min tak skal lyde til alle de mange, mange mennesker, som ved særlige begivenheder, såvel som i hverdagen, har omsluttet mig og min familie med kærlige ord og tanker. Det har gjort disse år til en række affærer. Den støtte og bistand, som jeg har modtaget gennem årene, har været afgørende for, at jeg kunne løfte min opgave. Det er mit håb, at den nye kongepar vil blive mødt med den samme tillid og hengivenhed, som er blevet mig til det. Det fortjener det. Det fortjener Danmark. Så vil jeg afslutte min sidste nytårstale med de ord, som jeg plejer. Gud bevarer Danmark. Gud bevarer jer alle sammen. Meget ung. En, der spiller sine egne
kompositioner lige så vel som alle de gamle. Han har turneret hele år med Bachs Goldberg-variationer, men hvis du nu skal tale om Vikingur Olafsson ved Middagsbordet, og det er ikke noget dumt navn at lade falde, så kan du sige, jamen, jeg synes også, han er dygtig til at spille Bach, men jeg kan bedre lide, når han spiller ham. Vikingur Olafsson i en sats fra Rameaus pjæse Det Klavesin.